Og så her sidste weekend, der havde han så med over i Fredericia, ikke? Han sprang rigtig fint, og så på nye højder, ikke? Han sprang rigtig fint. Altså, skal den nok noget langt, ikke? Det tror jeg helt bestemt. Han sparer den vælter det hele, eller hvad? Og den kan jo bare sgu. Den kan bare, men ved du hvad, så nogle gange bliver den allerede væltet ting. Så nogle gange så gider den bare ikke. Så er der ikke mere at gøre. Den er sådan lidt morstreng, så ikke så kunne man alligevel. Nogle gange hun også glad for ham. Ja, men hun kan også godt blive irriteret nogle gange, fordi han prøver hende af. Det gør han. Det har han jo altid gjort. Og så er der så det var han jo også som lille. Mega gør. Ja. Det er jo bare... Han er næste med hænge. Ej, det var meget sjovt. Begge forældre har jo strittet. Lad være med at bide sengen. Slip den! Tak. Okay, det er fint om her engang. Hjemme i Burgers, så har jeg ikke købt, der ligner ham på en fredag. Ellers er det Anki, der jeg tror, det er Anki eller med, det er vist godt. Jeg tror, min han har på 5 minutter. Og det kommer jeg ind. Okay, nu er jeg så op og på en kæmpe spring.